Albert, vi kan vist godt roligt sige, at det her det er vel noget af det vildeste, du nogensinde har oplevet. Ja, jeg tror ikke, jeg har været med til noget lignende før. Men nu er jeg også ung selvfølgelig, men det var fandme vildt i dag. Også efter jeg mistede den sidste bold herinde, hvor kæft jeg skede bukserne der. Men at jeg så fik den videre til Jon efter, det var godt at se den ryge i nettet. Det var simpelthen sindssygt. Prøv lige at fortælle lidt om den kamp, du så ude fra bænken, og så kom ind i os til sidst. Udefra så det lidt hektisk ud. Der er rigtig mange dueller. Og vi fik egentlig bare at vide, at vi skulle ind, at vi skulle bringe noget energi ind i det, og komme noget intensitet. Og vi møder altså Danmarks PT bedste hold. Gå ind og smække sådan en aflevering af sted, ender med at faktisk afgøre kampen. Hvordan var det? Det var helt vildt. Det var fandme fedt. Mere af det, tak. Hvordan er det at kunne komme ind på det her hold? Nu er det din anden kamp, vi streger i Superligaen inden for ganske kort tid. Kan du følge med? Ja, det synes jeg godt. Og de er utroligt dygtige til at hjælpe mig, og gode til at hjælpe mig. For eksempel, når man laver fejl, så det man ved, at de har ens ryg, når det er. Og så at man kan være med til at bidrage til holdet, det betyder også meget. Så nogle knæk som dig, så giver det vel bare mod på mere? Ja, helt vildt.